Ja, blandt andet historie til i morgen. Har hun givet os tredobbelt lektie i den her uge, så det var rigtig dejligt. Så jeg har fået tre tekster. Altså, det er jo bare ikke særlig sjovt at skulle slå op. Altså hver anden ord hele tiden. Altså det ens læserytme er der ikke rigtigt, og så ender det med, at man bare har læst en side og ikke rigtig... Jeg tænker, hvad var det egentlig, der stod på den her side? Such an action could be exerted on the paper, and suppose the paper could be visibly Det jeg changed. blandt andet gør, er, at den her kendelige bog kan læse op for mig, fordi jeg forstår det meget, altså forstår rigtig meget tale engelsk, men jeg har meget svært ved det skrevne. Mit navn er Julie Nyman. Jeg er 24 år gammel og går på International Center of Photography i New York. Altså, jeg tror, hvis jeg ikke havde ordblind, havde jeg helt sikkert taget gymnasiet og universitetet, fordi det gør man. Man kan da ikke lade mig tænke om, hvad nu, hvis jeg havde taget kampen og valgt noget helt andet. Ville det have været bedre? Min drøm er da at kunne leve af fotografi. Jeg har lidt en svaghed for ting, der står stille og tomt og ikke rigtig er rørt ved. Men til gengæld, når man så får et helt vildt fedt billede, så er der bare et eller andet kick ind i en selv. Og man bare bliver ved. Det er en helt vildt fed fornemmelse. En af de andre ting, som jeg vil blive virkelig glad for, som forhåbentligvis sker en dag, det var, når jeg får lavet min første, eller hvis jeg får lavet min første bog. Det vil jeg. Det ville være en meget stor drøm at kigge i opfyldelse. Altså bare tanken om, at lille mig har taget et billede, og de gerne vil have det, at det er vildt fedt. A lot of photographers at the time that were kind of provoking different kinds of questions like that. Where is the line between sculpture and photography? And why did she... Altså, vi fandt jo ud af ret tidligt, at jeg var ordblind, og jeg blev så taget ud af rigtig mange timer for ligesom at få ekstra læsning, ekstra hjælp. Man føler sig bare dum og grim og meget nedværdiget. Og så kom jeg så endelig hen på Ordblindinstituttet, hvor man var sammen med alle ordblinde. I resolved to make a trial of it in the first instance. Whenever occasion permitted on my return to England. But although I knew the fact from chemical books that nitrate of silver was changed... Hi. Hej. Går det godt? Ja, det gør det. Hvad med dig? Det går godt. Hvad har du lavet i dag? Jeg har læst. Hvad synes du om det? Ja, jeg har læst den ene af dem, og det var rigtig spændende. Har du teksterne på papir også? Ja. Så kunne du måske, de ord, som du sådan lige er lidt i tvivl om, den kan du måske lige highlighte. Så efter du har læst hele teksten, så kunne du måske slå dem op. Ja. Hvor langt skal sådan en comment, hvor langt skal den være? Altså, det her, hvor vi selv bestemmer, men... Der er jo nogen i skolen, der laver en hel side, men jeg laver bare et par linjer. Oh, I like that one.
den sådan i color. This is a nice jacket, though. Is. Thank you. Yeah, I mean, it really lights up the room. It does. You are the brightest woman in here. Yeah, it's getting winder. Everybody wears black. I just regret not having color film. Because, you know, oh, yeah. It's amazing. Yeah, it's really nice. I wanted never one, hide. Too. Yay! Oh, I'm so happy. It looks so great. It's oh so my cool. God. It's like so cool. Oh my God. I like that. I think I need another beer. Bring an extra one. Men jeg tror egentlig, det er sådan lige meget, hvad man laver. At når man er blevet for tryg et sted, så gælder det om at skifte. Der skal ske noget i livet.